Hej med jer, og hjertelig velkommen til Bab-kanalen, og velkommen til den her video. Og velkommen til fredag. I dag er det fredag, og jeg har faktisk været i døren. Klokken er 5 minutter over 6 eller sådan noget, og jeg skal ned og hente Atta. Hun kommer til Aarhus, fordi at vi i morgen skal til Aalborg Karneval. Og jeg glæder mig så meget til at se hende. Det er efterhånden lidt tid siden. Så jeg vil faktisk bare smutte til døren og hente hende. Og så vil jeg også lige tage papkasserne her med ned, sådan så vi ikke skal sove ordentligt i dem. Og så skal vi ud og have drinks i dag også. Det bliver en god weekend. Hello! Så kom Anse endelig til Aarhus. Ja. Yay! Og hun er i første måde, du var mig til i morgen. Jeg har siddet 3 timer i tøj og masser af krudt i numsen. Vi har også bare, Signe skal ikke med i morgen jo, men hun, vi har bare siddet hele vejen hjemme og hørt fredagsmusik og været sådan, vi er bare klar. Og hun var sådan, jeg er helt misundelig på, at du skal ud i morgen. Det sagde den anden også, men jeg kan godt komme med. Ja, men nu, her, jeg har lige skiftet tøj, og så skal vi ud og take some pictures. Oh, yeah. Og så skal vi ned og spise noget mad på Rømer. Jeg skal faktisk også lige se, om jeg kan finde armbåndene. Armbåndene? Vi skal armbånd på i morgen. Åh, hvor fanden. Kom jeg lige til at tænke på, at de må være her et eller andet sted. Det er godt, det kan jeg. Her. Skal lige have et sneak peek. Sneak peek? Er klar? Nå. No. Jeg var sådan, er klar? Er armbåndene? 2. 1. Åh, shit. Ja, så må vi se, hvordan det bliver. Ja, vi glæder os. Jeg skal også lige finde ud af, hvad jeg har gjort af diamanterne. Nå ja, ej, nu skal du sige diamanterne. Hvad er det for noget? Jeg tror, vi kan se. Se, vi skal dæmme på. Er det ikke bare flot? Det passer faktisk til outfittet. Ja. Can you like? Nice. Mm-hmm. Nice. Nå, skal vi get going? Yes. Shoot some pictures. Oh, nej. Også det. Yeah. Det er bare senere, vi skal lige have taget nogle billeder af sulten. Okay, så. Yeah. Ja. Okay, så lad os skynde os ud til billeder. Yes. Bare stå i læ. Så. First shoot for mig. Over. Næsten. Over nu er det Anses tur. Nu skal jeg bare lige have sat det kamera op. Ej, jeg er totalt party mood. Hov, tæt jo. Sådan. Ej, det nytter ikke noget. Nu er den jo tom med kamera. Jeg må lønne det kamera, så det er lidt dask. Ja, kan du lige hurtigt holde den her så? It's Friday, yeah. It's Saturday, Sunday. What? Okay. We back. Outfit vi er stadig i party på mig. Vi er stadig i party på mig. Ej, jeg har så meget lyst til vin. Kan vi da bare køre? Ja. Bare det ikke stikker af. Ja, det skal stikke i morgen. Ja, præcis. Ellers så stikker det af, så det fortsætter med at stikke af hele vejen ind til morgen, og så drikker vi videre på den i morgen. Okay. Og så bliver det en lang dag i morgen. Nej, det er ikke så fint. Så har jeg synes drukket 4 gange den her uge, hvis jeg også drikker mig fuld. Nej, det går ikke. No. Så skal vi komme afsted? Jeg er sulten. Er du sulten? Meget. Meget. Let's go to Rømer. Er det noget pænt tøj, der på, Anse? Ja, jeg har lige nakket. Jeg er lige i klædeskab, så jeg skal for en. Ja, men det er altså, vi deler, så har man fået nyt. Det føles som nyt. Det føles som nyt garderob. Ja, nyt tøj og sådan låne andres. Ja, så det er bare fint. Det er jobsbagget, og hun får det ikke tilbage igen. Det tager vi senere. Off we go. Hej. Hej og velkommen til den her video. Og det var så et pakke vin af hat. Eller ej, kun et glas. Nå, vi er kommet på Rømer. Ja. Er I klar til at komme på kamera? Nej. Jeg synes, jeg var nok til kamera i går, da jeg lavede rum. Og på hele Instagram. Vink lige. Jeg har ikke lyd på vel. Jo. Det er der nok. Ej, det var bare fordi, at jeg sagde til Sofie, at jeg har faktisk aldrig vlogget foran jer. Vi ville meget sammen, men jeg har bare aldrig taget kameraet frem, fordi så var sådan, du skal da ikke lige stikke kameraet i hovedet på dem med det samme, fordi sådan. Nej, det har du faktisk gjort. Da vi var nede på Jumbo og sad nede ved havnen og spiste, så tog du det frem. Måske ikke lige os, men. Ja, præcis, det var bare det på bordet. Så havde vi også lige været nede og trænge. Ja. Jo. Ja, okay. Jo. Men det er bare sådan, tak af, hvor meget vi er sammen, så. Ja, det er rigtigt. Så fremad i dag, så stikker det bare frem hele tiden, så vi lige skal godt vinde sådan. Nå, ej. Ja. Men vi har bestilt mad, ja, og vi er sultne. Ja, klokken er også 9. Og Jeg er lidt også hyggelig.
Vi har bestilt en drink, og hvad hed den? Pisco sour. Pisco sour. Jeg kan ikke nå. Okay, så nu er vi på vej retur. Det busser rammer igen. Nå, vi er på vej retur. Vi er lige nede på vej. Wow, vi er lige nede på vej. Vi er på vej ned i bilen, fordi at, jeg skal ned og fat i en trøje. Ja. En trøje, jeg skal på til karneval i morgen, som jeg har glemt i bilen. Så kan vi lige fejre på hende. Og klokken den blev sådan 10:30 eller sådan noget. Og det var mega hyggeligt. Det var mega god mad. Ja. Og men, vi mødtes med Signe og Signe. Ja. Nu har man sige det. Ja, Signe og Signe. Lille Signe og Stor Signe. Lille Signe og Stor Signe. Ja, så det var mega hyggeligt. Men nu skal vi sove, fordi vi har en lang dag i morgen. Ja. Enig. Og så kommer man til at se det fulde Anse og Jules på lang. På tur. På tur. Jules og Anse på tur. Ja. Godnat. Godnat. Godmorgen. Så er der kommet lidt mere pang på hold op. Anse, det ser helt voldsomt ud på kamera, det her. Ja. Nå. Hallo. Hallo. Så er vi ready, ready to get going. Skal vi lige hurtigt ind i... Ej, okay, så står der bare en stol her. Ja, her er lidt rød. Vi har haft lidt stress på, ikke? Ej, fuck, vi er cute. Nå, vi er fucking travlt. Ja, så vi er meget bagud. Let's go! Vi nåede det. Klokken er 11. Men vi er bestemt ikke de eneste, der er lige i sidste øjeblik. Nej, nej. Når folk alle sidder. Det er nice. Det er så godt. Søndag, og sikke en vild dag i går. Ja. vi er godt smadret nu. Ja, helt færdig. Ja, men vi var trods alt hjemme, faktisk kl. 12 præcis. 2:12 stod vi i elevatoren på vej op, og jeg havde været nede og hente pizza og mækken. Så vi var egentlig tidligt hjemme, og nu er klokken også kun lidt over 9. Så... Ja, vi var alligevel i gang i 13 timer. Men vi var i gang i 13 timer. Ja, ja, men bare for at sige, at vi var ikke først hjemme klokken midt i nat. Det er rigtigt. Så jeg føler mig egentlig sådan frisk nok. Jeg er bare smadret, men jeg har ikke sådan en tømme eller noget. Nej, jeg er bare men sulten. Også mig. Så nu skal vi ned og have noget morgenmad, og så skal vi retur til Aarhus, inden Anse skal retur til Sjælland. Ja. Yes. Det var den weekend. Det var den weekend. Dammit. Yeah. Det værste er faktisk næsten, at nu kører vi retur til Aarhus, og så kan jeg så køre til Aalborg igen i morgen tidlig, fordi jeg skal bare arbejde i morgen. Ej, skal du også det? Eller? Også? Nej, det er fordi, jeg tænkte på, at jeg ikke kunne tage toget herfra hjem, men at jeg skal til Aarhus. Nå. Og så sådan, ja. Ja, you know what I mean. Så det var fjong. Jeg ønsker et bedre håb. Men sådan det. Nu skal vi morgen med. Og jeg tænker godt, man kan se på de her sko, hvor god en fest i går det var. Folk, de er lidt ulækre. De plejer at være hvide. De er knap så hvide længere. Og jeg har altså fået en helt blå stortånegl lige der. Den er bare blevet udsat for tramperi i flere og flere timer i går. Au, nå, nu skal jeg dem der på. Ulækkert. Så er vi i Aarhus igen, og nøj her smadret. Vi fik lige købt iskaffe med på vejen hjem, og det var tiltrængt. Nu sidder Anse her ved at pakke. For alle hendes ting ned i kufferten, så skal hun afsted mod Sjælland om 2 timer, cirka. Vi sætter os her indtil og slapper af. Nå, vi besluttede os for, at
vi vil gå ud og lige udnytte den sidste time, men Anton skal hjem. Så vi hopper lige på street food, og så får vi også lige taget et par billeder, inden hun smutter. Vi skal lige udnytte det. Så vi fik lige stress og skynder os at vende os ud. Og så glemte min memory card. As always. Tysk mig. Let's go to street food. To the højre. Det er dejligt. Nu skal jeg hjem. Skal vi finde 22? Ikke noget, hvad plads skal du sidde på? Så den vej. Hvad hyggeligt! Det er så